Hejsa. Sidste weekend der så vi, hvordan Andrea hun lavede krystaller med jernvitriol, og som hun fortalte, så kan man også lave dem med købesalt. Det gjorde vi faktisk også i weekenden, og vi lavede dem med lidt rød frugtfarve, så den vil jeg også vise frem her. Da jeg skulle ind og tage de sidste billeder af jernvitriolen i mandags, der var sket det, at det faktisk var blevet for tungt. Og det var sådan set den nederste del af det var faldet af. Så vi kan desværre ikke se, hvor stor og fin den var blevet. Men jeg vil opfordre jer til at fortsætte det derhjemme og prøve at se, hvor stor I kan få den. Jeg tog et billede søndag aften og lagde op både på Facebook og Instagram og alle mulige steder, hvor jeg viste dem i sammenligning. Og jeg tror godt, hvis jeg holder dem op ved siden af hinanden, I kan fornemme, at nej, køkkensaltet er ikke vokset lige så hurtigt, men det er vokset siden vi så det sidst. Og hvis I lader det blive i opløsning, så vil det blive ved med at vokse, indtil der ikke er lige så meget salt i vandet. Som sagt, så synes jeg, at I skal fortsætte eksperimentet måske et par dage mere, men for vores vedkommende, der stopper vi det her. Hvis I ikke har fået lavet det her fantastiske eksperiment, så synes jeg, at I skal gå tilbage og se på Andrea, hvordan hun laver dem fra start af, og så lade det vokse i en uges tid eller halvanden, og se hvad der sker. God fornøjelse på gensyn fra lavmere.dk.